Hej Carlo og hej Caroline. Så sidder vi her på jeres hyggelige julescene igen. Og ved I godt, hvad vi skal i dag? Vi skal nemlig læse anden del af juleeventyret højt. Har I glædet jer? Vi håber, at I alle sammen har glædet jer til at høre anden del af vores juleeventyr. Men skal vi ikke bare komme i gang med at læse det? Det synes jeg kunne være mega spændende. Vi skal se, om jeg kan finde det her. Er I klar? Anden søndag i advent. Carlo og Caroline ankom sammen med nissen Bivar til Nisseby. Alt i byen var virkelig hyggeligt, smukt og fyldt med julestemning. I hvor er det så dejligt, sagde Caroline. Det er sådan her julen bør være alle steder. Carlo var fuldstændig enig. Han kunne især dufte de mange lækre sager i mausen. Her dufter af risengrød, kanelkager og rigtig meget slik og chokolade, sagde han. Ja, sagde Bivar. Vi elsker, når vi nærmer os julen, og vi kan lave alle vores specialiteter. Ivar fortalte, at nisser faktisk spiser mange sunde ting i løbet af året, for at kunne spise rigtig mange lækkerier i julemåneden. Nisser dyrker deres egen grøntsager, men samler også på knogler og nødder og brændeller til suppe. Han fortalte også, at han nogle gange måtte spænde sit bælte ind med hele tre huller om sommeren. Nisser bryder sig ikke rigtig om at spise sundt, men sådan er det nu engang at være nisse. Nissen Bivar tog Carlo og Caroline med hen til den øverst befalende nisse, Valix, som boede i det største og prægtigste hus i byen. Huset var pyntet med girlander, flettede julehjerter og krammerhuse, og det lignede mest af alt et honningkagehus. Carlo mærkede igen en knoren fra maven og blev rigtig lækker sulten. Nissen Valix beordrede sine hjælpere til at finde noget mad til Carlo og Caroline. For han havde nemlig godt hørt rumlen fra Carlos mave. Ind fra alle døre i salen strømmede nisser med fade i alle størrelser. Fade fyldt med sukkertoppe, småkager, konfekt og lune æbleskiver med marmelade. Sagde Carlo og Caroline og hoppede ombord i herlighederne. Da de var med det, sagde Valix. Nu må I hellere få at vide, hvorfor I er her, og hvordan I er kommet hertil. Valix rømmede sig og begyndte med sin dybe stemme at fortælle historien om Nisseby og snekuglen. Nisseby er et magisk sted i Djurs Sommerland. Et sted, hvor kun meget særlige personer inviteres hen, og ingen kan finde hertil uden en magisk invitation. De nisser, som bor her, er specielt udvalgte nisser fra Nisseland. De har alle en særlig evne, og det er vigtigt, for man ved aldrig, hvilken fare man skal op imod, startede Valix. For mange år siden, både der er en meget sur nisse i Nisseby. Han var så sur, at hans mund altid vendte nedad. Han vil aldrig snakke med nogen, eller bo sammen med nogen. Så han boede helt alene i et faldefærdigt hus i udkanten af byen. Mange forsøgte at besøge ham, kigge forbi med en lækker julekurv, eller synge julesangen for ham. Men intet hjælp. Ingen vidste rigtigt, hvorfor han var sur, eller hvornår han var blevet sur. For han har været sur, så længe man kunne huske. Der gik rygter om, at nogen havde snydt ham i et væddemål om kleiner, men ingen vidste det med sikkerhed. Og hele Nisseby lod ham være alene, lige som han ønskede. En dag kom en ukendt nisse til byen. Nissen gik op til nisseposten og spurgte efter Gaurus. Nisseposten blev meget overrasket, for det var et navn, som sjældent blev nævnt i Nisseby. De plejede at kalde ham Hisseproppen, Surnissen eller Eneboren. Nisseposten sendte den ukendte nisse i den rigtige retning. Tænkte ikke mere over det. Flere timer senere hørtes et kæmpe brag i Nisseby. Det var lige så jorden rystede, og alle nisserne blev meget bange. De stillede sammen på torvet og håbede på, at nogen vidste noget. Der lød endnu et brag, og en meget sur stemme råbte. Kan I komme ud af mit hus? I er ikke ønsket her i Nisseby. Nisserne på torvet stirrede ud mod surnissens hus og så den ukendte nisse spænde derfra. Hisseproppen stod og troede med sin kæmpe store grydeskrig. Mens han råbte, og du kan lige våge på at komme tilbage. Surnissen vendte sig mod Nisseby og råbte, og hvad glor I alle sammen på? Kan man aldrig få fred for jer og jeres evige juleri? Julen, gaveræset og alt julepynten skulle forbydes. Nisserne på torvet var meget chokerede. De vidste ikke, at surnissen havde julen, for det var da noget forfærdeligt noget for en nisse. De så til, mens surnissen gik ind i sit lille faldefærdige hus og kom tilbage udenfor med en stor gryde. Det viste sig, at han havde brugt de sidste mange år på at arbejde på en magisk trylledrik, som ville trylle julen væk for evigt. Surnissen Gaurus hældte trylledrikken ned i en raket, stillede den klar i sneen og tændte den. Ha! Sagde han. Når raketten fyres af, tømmes raketten ud over Nisseby, og ingen vil fejre jul mere. Gaurus tændte raketten, og nisserne på torvet så med forfærdelse,
ingen jul. Jamen det er jo frygteligt. Sagde det, da raketten rejste sig til værs. En snarrådig nisse med beskyttelsesevner skyndte sig at løbe frem, mens hun råbte: Skjold fra skjul! Red vores jul! Et stort magisk skjold bullerede op fra jorden og dækkede hele Nisseby, så rakettens indhold ramte alt udenfor i stedet. Alle i hele verden, alle uden for Nisseby, glemte alt om julen, julegaver, julemad og julehygge. Efter den dag blev det en mission for nisserne i Nisseby at redde julen. Heldigvis ville Gaurus ikke blive i Nisseby efter hans mislykkede eksperiment, så han forsvandt, så de aldrig så ham igen. I hans lille hus fandt de nogle rester af trylledrikken, og de fik omstødt trylledrikkens kræfter, så julen hvert år kunne reddes. Men kun af snekuglens særlige udvalgte helte og dygtige nisser. Carlo og Caroline stirrede forfærdende på Valix, og havde svært ved at tro på det, de lige havde hørt. Jamen, det er jo forfærdeligt, sagde de. Tror I virkelig, at vi er seje nok til at hjælpe med at redde julen? Ja, sagde nissen Valix. Snekuglen vælger altid nogen, der har et godt og modigt hjerte. Vi har ventet jer, og vi har allerede valgt de nisser, som I skal ud på eventyr med. Valix kaldte de fire udvalgte nisser frem. Nissetvillingerne Olli og Bolli, som var meget modige og stærke. Nissepigen Lutus, som var meget klog. Og nissepigen Disla, som havde magiske kræfter. Alle i salen klappede og hudede, og Carlo og Caroline følte sig meget vigtige. Valix bad de seks udvalgte om at spise et stort aftenmåltid og få en god natsøvn, for de skulle være klar, parat til start næste morgen. Næste morgen stod rejsekammeraterne klar. Valix, Bivar og alle de andre nisser i Nisseby var mødt op for at sende dem godt afsted. Også Nissekompaniet, som spillede nissernes julemarsch for fuld musik. Olli og Bolli spillede med musklerne og lavede stærkmandsøvelser for at vise, at ingen uhyre skulle få dem ned med nakken. Lutus stod med en bog i hænderne. Kloge nisser vil altid vide mere, og hun havde netop modtaget en ny spændende sending fra Nisseposten. Disla øvede sig på sin magiske trylleformular og havde pakket alverdens magiske blomster og urter, hvis de nu skulle få brug for det. Carlo og Caroline kiggede rundt og havde stadig svært ved at forstå, at de var de særligt udvalgte. Men spændingen i det hele og muligheden for at redde julen fik mig alligevel til at glæde sig rigtig meget. Valix sagde: Nu skal I høre godt efter, kære venner. Tiden er kommet. Vi skal redde julen. I seks har en vigtig opgave foran sig, og vi er meget stolte af jer. Når I er gået 2 timers nissegang mod øst, kommer I til en stor væg. I væggen er der en dør, og bag døren finder I en hemmelig verden. Åbn døren og træd ind. Her vil I møde en venlig sjæl, som vil give jer jeres opgave. Hvad der sker herefter, kan vi kun gætte på. Løser I opgaven, vil I komme tilbage hertil. Nisseby ønsker jer held og lykke. Valix bad Nissekompaniet om at blæse en fanfare og sender dem afsted i klapsalver og julesange. Følg med på næste søndag. Det var simpelthen anden del af juleeventyret. Er det ikke bare spændende? Hvad tror I, der kommer til at ske med dem? Tror I, de bliver vildt? Det tror jeg i hvert fald. Håber, at de glæder jer allerede til på søndag, hvor vi kommer med tredje og næst sidste afsnit af vores mega spændende juleeventyr. Vi ses derhjemme, og have det dejligt!